og velkommen til endnu en dag fra Farm Progress Show her i Decatur i Illinois. Vi er lige gået ned til Mads Klausen og Finstemmen her, og jeg har fundet de her gleaner mindtaskere. Jeg synes, det er lidt fedt at se nogle tasker, som vi ikke har på markedet derhjemme. Jeg ved ikke, jeg ved faktisk ikke rigtig noget om dem, så jeg synes bare, det er sjovt at se sådan en tasker der. Jeg har set en del video af den på YouTube og så den kørende ude i marken i går. En lidt speciel majtasker. Men planen i dag er, at vi går lidt rundt her på de forskellige stande. Og så tror jeg, vi går ud i marken igen her til middag, når de skal ud og lave nogle demonstrationer af de forskellige ting. Og så i eftermiddag, der går vi også lidt rundt og ser lidt af de forskellige stande. Her har det også den her MF8S 285. Med en seater bagpå. Men det er fedt nok at se i hvert fald, så jeg tænker, i dag der går vi lidt rundt. Jeg tror måske det er sidste dag, vi er her på showet. Og så kører vi op nordpå i morgen, op til Michigan. Så lad os prøve rundt og kigge lidt på nogle af de forskellige ting her. Vi lige går en tur op i det her Fint 1162 MT'er her. Som vi også så ud på den store farm, der er det, jeg synes det er en fed traktor. De har også en 900-serien MT'er herinde. Den der er mindre på bælter. Men prøv at se den her. Som sagt, så ved jeg ikke, om der er nogen, der kører med dem i Danmark. Den helt store her, det er 1162, og det tror jeg, du kan få en 67. Den er lidt større, 50 hest, end jeg har. Men så har de den lille her. 943. Og så står der en 1050 herinde i teltet henne. Og så en 9T ideal. Så er lidt. Men herinde der har man en drone, som man kan sidde i. Som egentlig er meningen, man skal bruge til at flyve ud i marken og tjekke hegn og tjekke til sin kører, hvis der er nogen, der er blevet væk osv. Og vi lige snakket med en bare. De har faktisk 200 reservationer på den her. Og de regner med at producere den her i slutningen af i år. Jeg tænker lige, I kommer lige ind og ser et video af den. Så kan jeg lige prøve at vise den. Så kan den flyve cirka 100 km i timen, og så må de flyve 400 feet i højden. Jeg tror det er cirka lidt over 100. Det er 120 meter kan du forestille dig, ligesom en drone må i Danmark. Så jeg ved ikke om det er noget, man kan bruge det hjemme, eller om det bliver sådan noget, men det er fedt nok, det kan være fedt nok at have det som legetøj. Så vi lige kom forbi den her sneglevogn her igen, som står udstillet også på pladsen, og som også var ude i marken med en af majtaskerne i går. Kæmpe sneglevogn. De har faktisk en, der er lidt større, de har en 2850 også. Det er sådan 2550. Forholdsvis store på tre aksler og så videre. Så er McDonald's FD2 skal jeg bruge her. I 50 fod på den her 8250 IH her. Til det her show her, der fejrer de også
de her 100 år med farmel. Og så de egentlig legnet det samme op, som der var til Half Century of Progress. Stort set i hvert fald. Hvor de legnet op med 100 modeller fra nogle af de første, og så til nogle af de nyeste. Så det er cool nok. Ja, men vi har så dem med her også. About mother bins, som er en kæmpe sneglevogn. Se lidt til de her markdemonstrationer ude, hvor at hvor maskinerne de er på arbejde. Det er fedt nok at se. Så vi har lidt tidligere i dag set majtaskerne i gang med at høste det her korn her, eller majs. Og så har vi lige nu set traktoren, den store traktor her i gang med hver deres hav bagpå. Så jeg tænker lige, at vi får lidt klip af majtaskerne til start med. Og så klipper vi over og ser lidt af de her store traktor her, som egentlig er herude med hver deres hav på. Og så går vi ind på pladsen igen og ser, om der er lidt her til sidst her i løbet af eftermiddagen, der kunne være spændende at se på. Jeg synes det fedeste er, når maskinerne er ude i marken og så videre. Det er lidt federe end at se, når det er, at de står stationeret inde på pladsen. Inden. Det er også derfor, vi står herude, når det er, at de kører. Vi har også været nede og se noget dræning. Jeg kan gå ud og dræne. Det er også sjovt, når jeg kan se. Så lad os prøve at spille lidt klip her. De har majtasker og traktor. Og så ses vi inde på pladsen der igen. Tiger Quad Track 715 on the Sunday School Monday. A case I reach a college. Inde på pladsen har de også de her Kins sneglevogn her. Er det nogen af dem, der er specielt på gården vi er ude på, sammen med Jason fra Big Tractor Power. Jeg mener, det var Kinsey-vognen, de kørte med. Sådan i Holland, de har deres 99'er med. Med McDonald's. Bor på. Marken, der så vi en T8'er, selvkørende T8'er, som egentlig kørte rundt af sig selv på, da de høstede majsene, men også bagefter som demonstration. Jeg tænker lige, vi kan få et klip af den, hvor den bare kører af sig selv, simpelthen. Det er så inde i en af de store korntyper her.
også en hjørne her med veterantrækter, som vi lige går over til. Og det er det så Minneapolis Moline, som bliver til at stå her. Selvfølgelig fuldt ud renoveret traktor. Så har vi en her med fjerdestræk. En G708. Og så den her med en 12-cylinder motor på. Der er også lige et par John Deere veterantræk til her. En 45-20'er. 46-20'er, og så nogle af de lidt ældre end 520'er, 435'er her, 34'er, 35'er, 36'er, 37'er, line op her. Herover der er også nogle Oliver traktorer herover. Lad os lige gå derover og kigge en tur. Lidt forskellige her også. Der er den her 2150 med firehjulstræk. Og 2255 med en Caterpillar. Så er der en gammel White traktor her, en 80'er. Det er der lige selv mig, så den anden den her VD 45 kornpikker, som vi har set lidt video af tidligere fra Half Century Progress Show. Så der er lidt der er lidt forskelligt her at kigge på, også af de gamle maskiner. Jeg tror det var det for Farm Progress Show i år. Og vi sætter snudene hjemme til hotellet, og så i morgen tidlig kører vi op, op nordpå til Michigan, hvor vi skal op og se på noget her til fredagen. Og vi tager så hjem om lørdagen, så det er lige det sidste dag, vi skal bruge på det. Men jeg håber, jeg kunne lide den her video fra Farm Progress Show, og håber, jeg kunne lide de nye maskiner i marken også, lige så vel som de gamle fra de sidste shows. Og så vil jeg bare sige tak, fordi I har set med i den her video. Vi ses i den næste video. Hej!